jeg vil godt vise kosinusrelationer. Så kan vi lige tegne en trekant herovre, og så trækker vi til højden, eller vi sætter lige punkter, det hedder A, B og C, og så trækker vi højden fra A, vinkelret ned på linje stykke CD. Så skriver vi så, at det her stykke, det hedder X, det tilmelder vi det bare, og så kan vi så regne ud, at hele det her stykke, det hedder A, og så er det A minus X, det hedder det her altså. Så siger vi højden her, den hedder H, og så har vi sådan den funktion. Så skriver vi så lige linjerne op for de to retvinkede trekanter, vi har. Så her der skriver vi for den ene, den hedder A, C, og det her punkt, den hedder D, by the way. Og den hedder så X i anden plus H i anden er lige med B i anden. Og for den anden trekant, som ligger hernede, som hedder A, B, D, der skriver vi så H i anden plus, og der har vi så det der linjestykke, der hedder A minus X i anden, og så lige noget C i anden. Og så vil vi godt isolere H i begge udtryk, så her står der så H i anden lige med B i anden minus X i anden, og herovre der står der H i anden lige med C i anden minus A minus X i anden. Og da begge kan udtrykke de giver H, så kan vi så bare sætte dem op over for hinanden, og så står der ligesom bare B i anden minus X i anden er lige med C i anden minus A minus X i anden. Okay, og det her udtryk, det vil vi så reducere. Så først vil vi godt lige ændre den her parentes, så vi skriver B i anden minus X i anden er lige med C i anden minus A i anden minus X i anden, nej, plus X i anden og minus 2AX. Og det kan vi så vil vi godt af i parentesen, så vi skriver det igen. Og så skriver vi så minus A i anden minus X i anden plus 2AX. Fordi vi skal ændre foretegnet, når vi opløser en minus faktisk. Og så har vi så X på begge sider, og den vil vi gerne have gå ud med hinanden, og det kan vi så gøre ved, at vi flytter det her X over på den anden side, så der står minus X her og plus X herovre, og så kan vi så ud med hinanden. Så nu står der bare B i anden minus C i anden minus A i anden plus 2AX. Og så vil vi godt isolere C, fordi jeg kan bare finde kosinus til C lige nu. Eller hvad hedder det? Ja, C. Okay, så hvad hedder det? Så der skriver vi B i anden plus A i anden minus 2AX lige med C i anden. Og her skal vi så bruge vores lille faktorboks, som vi har. Og den bruger vi så på trekanten herovre. For kosinus, så skriver vi så kosinus til C, fordi det er den, vi bruger. Og der skriver vi så lige med X over B, fordi vi går ud fra den her vores lille faktorboks herovre. Og der isolerer vi så X, fordi vi gerne vil have X ud af det her udtryk. Det vil vi gerne af med, så vi finder et andet udtryk for X, og det gør vi så ved at gøre det herovre. Så vi skriver B gange cos til C er lige med X. Så nu kan vi så skrive det her ind i vores linje i stedet for X. Så vi skriver, vi skriver B i anden plus A i anden minus 2A B gange cos til C lige med C i anden. Og det her, det er så vores kosinus.